алуумеқат уллум тиссимпара аттаниани сапаатааву такусиннааварсили аалунскрант икиссимма тама нанеруuttамам икиссима исумақарпоқ юуллеқаниттуаарсуанга каниллиартуиннарпа қиланаарма юлофаапим аам юулли каниллиартуи фруholm улапиккалуттуиннаа тассами утсикераартуссақарамик киккуммаана таамаатум фруholm наверсалаартуааннар тассам эққарсаат тини кавитинерами атсанигу анна уялу юхан юханнима теққила беннилу арнилу фредалу тувилу сørnилу юуллим тикераартуссаа ингаллун улаппусераангам таан аму мамарисаани санасассақарамила таамаатум фруholm уисакая меэққа навилаартуар бисиассанил аллатторниарлу аатсиверуттарлу амам иффиорниссамину қаюусат сунатамааса эққамасуссаамиула алуннерсуун тасиул қаниллис тассан ама санаассаа я уими мамарисай санасуссаами я простингу нулиата синнаттуи я сеққулуттуаралла аллаллукаи аама мамарунаққис qanu aam umiartortu mamarisa suugaluarnerp assiingit taakkua sanasussaagamik meeqqal anneri anaanerti niiverniartu ikiorpaat ila ikiorpaat telegrafon iluarseriarlu telegrafin ullum iluarsiva krisis niuertarfian pisiniarlut sukujuppappassuan atuassami takuniarti qatukuniarti Jeg ved altså ikke, som I dog kan spørge. Jeg har sagt det 20 gange. Anton og Kaja tager med mig over til Græs og henter varerne til julebaningen, og lille Knud skal blive i sin seng. Gå så i seng, Knud. Okay. Og Knud. Ja, mor. Du bliver i sengen. Okay. Ja, mor. Jamen, så gå der i seng. Okay. Det er ikke til. Anton og Kaja, er I klar? Ja, mor. Og Holm, pas nu på, der ikke kommer maling på vasketøjet. Du ved, hvor uforsigtig du er med den pensel. Pas nu på. Ja, lille mor. Du ved, jeg plejer. Nej, vi har glemt huskesedlen. Jeg synes jo nok, der var noget, jeg skulle huske, som jeg har glemt. Jeg mener... Du har huskesedlen i hånden. Ja. Tak, lille Kaja. Men vi har ikke tid til at stå her og vente. Giv os strømper uden fod, en tomat så rød som blod, og en gammel gulerod kan du få, og en krone, 4
har strømper uden fod, en tomat rød som blod, og en gammel gulerod kan du få. For en krone, ja, vi har strømper uden fod, en tomat rød som blod, og en gammel gulerod kan du få. For en krone. Pas nu på, Anton. Ja, mor. Pas nu på, Anton. Ja, mor. Pas nu på, Anton. Anton, har vi sedlen? Ja, lille Kaja. Husk det nu. Pas nu på, Anton. Ja, mor. Ja, så kom vi så langt. Skal jeg tage huskesedlen? Nej, det er bedre, at jeg har den. Goddag med jer, let matroser. Goddag, fru Holm. Dejligt vejr. Ja, men det blæser meget i dag. Blæser. Ha! En gang, da vi lå underdrejet ved Sukkertoppen, der blæste sådan, at en bådsmand, vi havde, tabte sit ene øre. Det blev revet af blæsten. Da. Ja, der kan man se. Nå, men vi skal have købt ind. Jeg skal til at bage til julen. Vi får gæster. Daggus. Goddag, Anton. Nå, har I fundet skatten? Ja, de skatter. Det er snart ikke til mere. Det er jo hemmeligt. Mor må ikke vide noget om skatten. Nej, det er da rigtigt, ja. Er det ikke frygteligt med det vasketøj? Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige, da jeg fandt ud af, at det var mit vasketøj, der var havnet i Lilleby Magle. Nej, det er det, jeg siger. At sådan en landkrabbe skulle ikke have lov til at farte rundt med sådan en stor bil i vores gader. Og færgen. Nej, det må man sige. Man skulle jo tro, at han havde så meget øjne i hovedet, at han sejlede den anden vej omkring fyret, når jeg havde vasketøj til tørre. Ja, nej, det er det, jeg siger. Han skulle ikke have lov til at sejle. Det skulle han ikke. Det glæder mig meget, at vi er enige. Nå, jeg må videre. Ja. Det var ærgerligt, at Jens Peter Bus rev den telegrafon ned, ikke? Jo. Hvad skal vi så gøre? Vi sætter den der bare op igen. Vi har torvet. Men det er jo snavset. Det gør der ikke noget. Så opdager mor heller ikke, at det er en hemmelig telegrafon. Hvordan kan du vide det? Fordi hun altid siger, at en tørresnor skal altid være ren. Og den her, den er meget beskidt. Nå, sådan. Nå, der er I. Jeg måtte lige tale med kaptajn Gus om det frygtelige. Søde Græs. Og jeg skal have så frygtelig mange ting i dag. Sukker og mel og gær og... Du skal nok bage i dag, så. Ja, du ved, jeg ved ikke, hvordan jeg skal nå det hele. Faster Anna og onkel Johan og alle børnene kommer jo snart. Så giv du mig sæden. Så finder vi ud af det. Lad mig se. Sukker, mel, gær, Hvad står der? Kardemomme. Det er til provstindens juledrømme med. Og salt. Bagepulver, sirup, mandler, nødder, rosiner, stegefolie, toiletpapir, farin. Ja, men det klarer jeg. Og så bærer I ud, børn. Og læg det forsigtigt ned i båden. Ikke kaste det, Anton. Ja, mor. Nej, mor. Ja, den julebagning. Jeg har som en lagt dejen til de brune kager. Jeg bager jo ikke så mange forskellige kager i år. Bare lidt vaniljekranser og så en chat brune kager. Vi er jo kun mig og Vera. Ak, ja.
Vaniljekranse. Jeg har glemt vanilje. Det var da godt, du sagde det. Pas nu på, lille Kaja. Ja, mor. Ja, jeg bager jo meget i år. Pas nu på, Anton. Ja, mor. Jeg bager vaniljekranse, frugttasker, fiskerens lækkerbiskner og jødekager og så selvfølgelig provstindens fyldte juledrømme med rosiner. Fik jeg rosiner? Ja, det gjorde jeg. Og så har du jo aftensmaden også. Ja, jeg har det jo så nemt. Vi er jo kun mig og Vera. Jamen, vi tager det lidt i aften. Bare ristet torskerov og så fløderand bagefter. Ja, så skulle det være der alt sammen. Og Anton, Ja, mor. er båden klar? Ja, mor. Så må vi skynde os. Kom så, børn. Vi skal altid skynde os. Ja, det er godt, børn. Pas nu på. Fik vi nu nødderne Ja, mor. og kokosmelet? Ja, mor. Fire strømper uden fod, en tomat så rød som blod, og en gammel gulerod kan du få for en krone. Fire strømper uden fod, en tomat så rød som blod, og en gammel gulerod kan du få for en krone. Ja, fire strømper uden fod, en tomat så rød som blod, og en gammel gulerod kan du få for en krone. Pas nu på, lille Kaja. Pas på, Anton. Ja, mor. Bare nu lille Knud ligger i sin seng. Knud! Han sover nok. Knud! Ja, mor. Er du ikke i seng? Jo, mor. Så skynd dig dog ind og læg dig. Okay. Det er vel nok noget pjat, at Knud han bare siger, at han er syg, når han skal hjælpe med noget. Ja, det er det nemlig. Dag, far. Vi har købt ind. Jeg har ikke tid. Jeg maler. Vi har købt ind. Ja, lille Emma. Jeg maler jo. Med dejlige vinger, lys og blå, tralalalalalalala. Dags, Tobisen. Hvor har du været henne? Kunne du lugte mors kager? Provstindens fyldte juledrømme med rosiner. Anton, det er det bedste, Tobisen ved. Han elsker juledrømme. Du må godt få mine. Også mine. Jeg kan bedre lide frugttaskerne. Hvad laver I? Snakker med Tobisen. Han har fået mine provstindens juledrømme med rosiner. Jeg kan bedre lide fiskerens lækkerbiskner. Giver I ham jeres juledrømme? Hvad rager det dig? Du er jo syg. Jeg er bare forkølet. Mor siger, at jeg godt må komme op i og ud i morgen. Det er bare fordi, der ikke gider vaske op. Du skulle hellere lave telegrafonen. Ja, det er rigtigt. Du skulle hellere lave telegrafonen. Det skal jeg nok selv bestemme. Jeg tror, jeg vil lave telegrafonen. Det var også det, jeg sagde. Hold mund, Knud. Okay. Laver du den nu? Hvad, Anton? Ja. Jamen, sådan. Så. Hold her, Kaja. Så siger jeg det. Sådan. Så kan jeg ned og tage imod, ikke? Kast! Hvem er det? Søren Olsens sorte kat. Kom ind. Hej. Skulle vi gå på skatjagt? Jeg har ikke tid, fordi jeg er ved at sætte telegrafonen op igen. Hjælper dig ikke? Jo, jeg er der som en kat. Søren Olsens sorte kat. Flyt dig, Magda.
Holder du, så binder jeg toget fast. Ja, så skynd dig nu at binde, mand. Ja. Så skulle den være der. Kom, vi sender kurven derop. Skriv lige en besked. Hvad skal jeg skrive? Ja, det ved jeg ikke. Jeg skriver, at den virker, ikke? Jo, den er fin. Og skriv så, send bidder. Bidder? Hvad er det for noget? Bidder? Ja, det der kager. Min mor bærer vaniljekranser og kokosmakroner. Og Jeg skriver bare, send smagsprøver. Hvad laver I? Nej, har I lavet den igen? vi vil sende en besked. En hemmelig. Så skriv lige, at jeg ønsker mig en kanariefugl i et guldbur. Hey, tøser. I guldbur? Det er dyrt. Bur, sådan. Jeg vil sende det. Det er nogle gode vaniljekranse. De brune er også gode. Tror du, Magda kan lide de her? Hvad er det for nogle? Provstindens juledrømme med rosiner. Må jeg så bede om kokosmakronerne? Anton! Kan du lige løbe hen til provianten og hente 2 kilo sukker mere? Men skynd dig, Anton! Hvad siger du, Høj? Og en pensel til far! Han maler! Vi ses i morgen. Hej. Jeg går med hjem. Hej. Jeg tror, jeg er ved at finde ud af det skattekort, Magda. I morgen, du. Så. Julofer bias nuan. Itamaanua puntubiisni errorta anerfigisagaayaassa. Taan qilanga ila ineqquna qalipaatiissaartoy. Ahamel taak errorta tahammisiisaqarertigis. Tassa. Lilipiu maulimi nikuta. Tassa. Neeqalliasi isumaqarpu telegrafoon. Telegrafoon misilikkamikku koo kaageeqqan immerla. Ua isumaqarpun nakkassas taakkaageeq imat ingerlaga. Immam nakkariaannaallut. Qaugullaama imma mamartuni ammartat katsinniittoqarsinna. Kusamaakaageeqqan.
Skalalam. Nissiara. Tikilluarit. Kujana. Nerisasat piaqaqqaqarput. Uku. Piullimut. Qaqutteqqasuk. Tusamaatiimma marigiit. Tässä nissima nerisartagai. Nerissuunga. Neriniatakanna. Alussaarassimavaan kakkaa nissima ngisungoriarmat alussaatilersimavaan ngisunga. Meranguassaat uagut nissimaiuassaatta. Otorfi imaat qimut tiliuteriarlugu аассартарпугут. Апутааннарсуаккут ингерллаллута таава иллунгуами сортарпугут ааминниссимаа тассан утоққаанаапиттарпагут. Имаиттуликкааққутсеққасуник тарисассиоқарсимагаатсугут. маннартақааққарсилаартақаагут тассаниссимаа милгилартаа қалорлуун иссатсигалуаппат пингитсугата нериартортарпугут иссимаа нерисаатстамас нуаннертақаақ исситтуми апутилимми ингерлаараангатта рооторфи суккасоориориуссуами ингерласарпоқ рооторфи имааккам пангаликкаап тутту ассиамиук пангаликкаангами уаут ниссима илааннан насаука тассиннааларпугут насау луарсаатеққассаарлугит таам ингерласарпу рооторфи суккангаараа нула имааттарпоқ аалларуттарамисигут таавал тасса наалаккарсуиннариарлу юуллериарторнерани тас таамааллут иммат нериартукаасарпугут ниссимаарпарпарпар инеқуннараллаат мерангууллута ниссимааваарпарпарпассуит илаа имаатту рууторфи илаан қассусақаақ қассусориуссуун сорп ниссимаа амерласарнэрмик массуаккут укиуникингуллерни ниссима икилиартунгуатсиарпут иммақаакуа имааттор торсимаас қайсуу илаа ааллакааларпут нунарсуан маанга алламориориориуссуа ниссимаа тастаамааттор аатсаа юулли лераакат нериартоққусааларпут юуллеруннаариераагат нериартоққуйуннаартарпаатигут таамааттами ниссимаа тасса мамақ тасса уликкаарлу илааннери иммаат қитсуит тиллинниартарп нерисассангуатсинник таамааттуник қақутсеққасуник қанинниартарп илаанни нериарторлуник ниссу қитсуаарарсуит уагут инеқунақасигут аама писсиллаққиссуаарсуит илааннерисассуоққулааваасарпаат имаалиорлуник таамаалиангат перситтарпуут уагу ниссима эққиссиллут нериниасагатта